integration. Jeg taler ikke om fejlslagen udenrigspolitik. Jeg taler om at integrere. Så i den store danske, eller den danske ordbog står der at gøre helt, at integrere. Og det er at flette sammen er nok det tætteste ord, jeg kommer på lige nu. Ja, man kan integrere og flette sammen på mange forskellige måder. Og noget af det for mig er, at i forbindelse med min lungetransplantation, det er at integrere mine lunger. Og jeg tror ikke, at der er så mange udfordringer rent fysisk. For det sker af sig selv, og noget af det har jeg overladt til de magter, der er højere end mig selv, eller større end mig selv. Og noget har jeg overladt til lægerne, og så det jeg kan tage mig af, det tager jeg mig af. Det er for eksempel med kost og motion. Og at have en psykisk balance, så jeg har et overskud til at tage mig af mig selv. Så. Og for at gøre mig selv fri, eller mere fri for angst, eller det her der er bange, frygten for at lungerne ikke vil blive accepteret i kroppen, så har jeg været nødt til at mærke dybt efter ind i mig selv i forhold til at den frygt og angst, som var dengang jeg blev ringet op og skulle køre derind, og det var bare i forbindelse med operationen, at det ikke skulle akkumulere angsten i mig. Så faktisk i dag, så har min angst lettet en hel del, fordi at jeg har overladt kroppen til at tage hånd om lungerne og få den der integration. For det er altså ikke noget, jeg kan styre. Men på grund af den tidligere angst omkring selve operationen og hvordan det ville gå og alt muligt, så har jeg måske været mere kontrolleret opmærksom på, hvordan jeg skulle håndtere mig selv hele tiden. Og det er jeg så blevet opmærksom på nu, at jeg vil være kærlig, omsorgsfuld og opmærksom på mine lunger, i stedet for at forsøge hele tiden at presse mig selv til at give lungerne de bedste omstændigheder. For det har jeg været god til, at presse mig selv fysisk. Men psykisk har jeg glemt den del af mig selv, der siger, at jeg skal være opmærksom på mine lunger og give dem den kærlige omsorgsfuldhed, de har behov for os. Og det føles rart at kunne være kommet så langt i hvert fald. Nu må vi se, hvilke udfordringer jeg støder på i fremtiden. Så integration for mig er at flette sammen, gøre mig helt. Og det er også sådan, at jeg ser det med lungerne, at de hjælper mig til at gøre mig helt. Og det er faktisk en glæde. Jeg ved ikke, om der er andre, der er transplanteret, der har behov for den dybde af snak eller bare at mærke efter, men det har jeg i hvert fald. Og det kunne godt være, at der var nogle andre derude, der ligesom mig havde en eller anden form for sensitivitet, som de også havde behov for at give omsorg og opmærksomhed. Så tænker jeg, at det kunne måske være en støttende samtale for mig til dem derude, der kunne bruge det. Og det er måske ikke kun lungerne, men det er bare i hele taget at være transplanteret og den angst, der kan følge med det. Så fantastisk dejligt vejr i dag. Det er fandme fedt. Livet er rigtig dejligt, og til tider udfordrende. Men det dejlige, det fylder mere end det, der er udfordrende, og det er jeg taknemmelig for. Og jeg er taknemmelig til donor og til donors familie, og jeg er taknemmelig for de fantastiske personale på Rigshospitalet, og så er jeg også taknemmelig for min familie og venner, og især min hustru for at være så støttende. Tak. Hvad er angst, og hvorfor fylder det så meget?
det er meget individuelt. Og for mig er det noget, som er meget gammelt. Det er at være bange og frygt. Det kan være bange for mit liv. Og det fik jeg også meget tidligt fra min barndom. Og med årene er jeg selvfølgelig blevet mere bevidst om, hvad det betyder for mig at være angst. Men jeg har ikke sådan haft det i mange år. Men jeg skal love for, at det er kommet tilbage sådan for fuld hammer i forbindelse med den her operation at blive transplanteret. Det har givet en masse overtænkning, og det har fyldt meget i hverdagen, så er der nogle andre ting. Så er noget af livet, der har måttet træde til side for at kunne være med den her angst. Det gode ved det lige nu, det er, at angsten har fået plads, og jeg har fået sat flere ord omkring det, på det, og jeg føler nu, at det er en sådan grundfølelse som hele tiden, eller en grundtilstand at komme i en gang imellem, og den kommer til at være der. Jeg kommer aldrig af med min angst. Den kommer til at være der, og jeg skal kunne, men altså, jeg kan bearbejde den på en måde, så den giver slip igen, og den ikke fylder det hele i forhold til, hvad det har gjort tidligere. Så jeg er taknemmelig for, at jeg har lært så meget omkring mig selv og livet, og omkring følelser og nogle grundtilstande, som jeg ikke kommer udenom. Så det føles rart, og det føles trygt, og jeg føler mig tryg. Jeg er tryg. Ja. Og i forhold til angst, så er det også her, at integrationen, den faktisk er blevet forbedret. I forhold til at kunne anerkende og acceptere den her angsten i kroppen. Og ligesom, det er en del af mig, det er ikke noget, jeg skal skille mig af med. Så det hjælper løbende. Det hjælper løbende, så jeg kan acceptere, hvem jeg er, og tage det, som det kommer. Og det er ganske befriende. Ligesom min gåtur kan være en fornemmelse af frihed, så er det også ganske befriende at lære mig selv at bedre kende på den måde. Det er selvfølgelig ikke for alle mennesker at gå så dybt, men det er vigtigt for mig og i mit liv, så det gør, at jeg føler, at jeg kan være mig selv, og jeg kan være mere fri i hver en smerte, der dukker op, og det er fedt. Så jeg er kommet til den erkendelse, at angsten omkring det her med afstanding på mine lunger, den kan give mere slip på nu. Fordi jeg overlader det til min krop, og jeg tager hånd om min krop så godt som jeg kan. Og resten må være op til de læger og sygeplejersker, der kan afhjælpe de udfordringer, som jeg måtte støde på. Og så også til det, der er større end mig. Det giver mig en fred, og det giver mig en lettelse, en glæde. Jeg ved, jeg har nemt det før, og jeg kan føle, at det bliver mere integreret i mig. Så tak for, at du lyttede med.